Velkommen til Tarot på dansk med John V. Og glædelig jul. Nu her, da kanalen gik i luften for en måneds tid siden, der brugte jeg sådan en lille du, og så har jeg også brugt en grøn du, og nu kører vi så orange her. Hvis jeg så havde tænkt mig om, så kunne du måske have lagt en grøn du nu her i december, det har været bedre, men lidt mere juleagtigt. Men nu kører jeg altså orange. Men december måned og januar egentlig er sådan en måned, hvor mange de gerne vil have lagt et oplæg omkring det nye år. Hvordan bliver mit år? Hvordan bliver år 2020 for mig? Eller min familie? Eller på min arbejdsplads? Eller det hele? Mange har nytårsforsæt, og nogle de vil gerne væske tavlen ren og starte på en frisk, ny energi. Eller nogen vil bare køre videre, som det hele tiden har kørt. Man vil gerne have et indblik i, hvordan kommer året egentlig til at gå? År 2020. Hvornår starter et nyt år? Det er jo egentlig et godt spørgsmål. Danmark er et af de lande, der har valgt, at det system, vi følger, det er jo det her med, ja, det er jo det system, vi kører. Men det egentlige rigtige nytår, det er jo faktisk det, vi kalder forårsjævndøgn. Det er omkring 20. marts. Og det er jo det tidspunkt, hvor solen den står præcis over ækvator. Der er det hele ligesom nulstillet og starter forfra igen. Og det er jo sådan en månekalender, men det er også der omkring vædderen starter. Det er sjovt nok også det første stjernetegn. Det er stjernetegn nummer 1. Den har vi her. Det jeg har lagt op her, det er et horoskopoplæg. Og det er kort 1, og det er vædderen. Kort 2, det er tyren, og så videre hele vejen rundt. Alle 12 stjernetegn. Vædderen kaldes også for hus 1, tyren hus 2, og så videre. Det er en god måde at give et indblik i det nye år. Der er oplæg, horoskopet oplæg, det er et rigtig godt oplæg til det. Man kunne også lave et keltisk kors. Søg her på kanalen et keltiske kors, der er en god video omkring det. Men jeg tænker også, der er en anden måde. Jeg vil gerne i en video vise noget mere om det her horoskopoplæg, som nok er det mest komplicerede af alle oplæg. Men jeg vil gå det igennem alligevel, men i en anden video. I horoskopoplæg bruger man altså 12 kort. Og i det keltiske kors, der bruger man 10 kort. I hvert fald, når jeg lægger det keltiske kors. Men prøv at søge under det keltiske kors her på kanalen. Der er en udmærket video, hvordan man lægger det keltiske kors der. En anden ting, noget mere simpelt, men også ret effektivt. Hvis vi tager de 4 årstider. Vi blander kortene, og lægger så 3 kort for vinter. Jeg skal lige have dem rykket lidt ned her. 3 kort for forår. 3 kort for sommeren. Og 3 kort for efterår. Fordi sådan ifølge kalenderen vi følger, så vinteren det er jo december, januar og februar. Og foråret det er jo så marts, april, maj, og juni, juli og august er sommer. Og september, oktober, november er efterår. Og så starter det forfra igen med vinter fra december. Og man kan jo starte, hvor man vil. Men da vi nu er i december, så hvorfor ikke starte her? Og så starter det nye år her i januar og februar. Og her kommer foråret og så videre. Så har vi også 12 kort på den her måde. Hvordan bliver min december? Hvordan bliver januar? Og hvordan bliver
februar. Plus man kan se på det, hvordan bliver vinteren egentlig sådan som sådan. Og så kan man så gå videre med til foråret. Og så kan man så se det fulde overblik, når man har alle 12 kort. Det, der er pointen i den her video, det er, at hvis du har lyst til, at jeg lægger et oplæg for dig, for hvordan kommer 2020 til at se ud for dig, så vil jeg gerne bruge 3, der har lyst til at få lagt et oplæg. Så vil jeg gerne lægge et oplæg for 3, og hvor det ene det bliver et keltisk kors. Hvordan ser 2020 ud? Hvordan kommer det til at se ud for dig? Og via det keltiske kors. Og så et andet, hvor jeg laver et horoskopoplæg. Og så et tredje, hvor jeg så laver det her, skal vi kalde det årstidsoplæg, men også et årsoplæg. Og man kan selvfølgelig være anonym. Skriv en mail, og hvis du er interesseret, og så vil jeg lave et oplæg her på kanalen. Jeps. Tak fordi du så med.